Ja, så er det onsdag. Jeg skal lige fortælle, hvad der skete her indtil videre den her uge. Mandag var en ret afslappet dag, eller i hvert fald planlægningsdag. Vi var ikke så meget ude. Vi gik lidt ud på gågaden, så kom der en kæmpe by, så vi fik ikke rigtig uddelt så meget, og vand var der det helt forkerte. I går er til den første en rigtig større debat på Syddansk Universitet arrangeret Frit Forum, der er den socialdemokratiske bevægelse. Så det var lidt underligt, at DSU-kandidaten selv kom for sent. Men ellers så havde vi nogle udmærkede debat, selvom mange af spørgsmålene kom til at dreje sig om kommunalpolitik. Det er godt nok lidt underligt at høre folk, der gerne vil få byrådet til Folketinget, så snakker de alligevel kun om kommunalpolitik i folketingsvalgkampen. Så jeg skynder mig at sige, at jeg har jo kun folketingspolitik i min pjece. I dag har jeg været ude og debattere klima, fortalt om, hvor ambitiøs regeringens plan er, og samtidig sagt, hvor vigtigt det er, at vi handler og forsker os til en bedre klimapolitik. Vi skal helt i top med teknologi, som vi kan bruge til meget andet, og vi skal handle, så vi sparer på CO2'en der, hvor det er mest effektivt. Og det der med at handle med kvoterne, det er Socialdemokraterne bare ikke glade for. Det er lidt underligt. Hvorfor skal vi lide mest muligt? Vi kan da lige så godt skære ned så effektivt som muligt. Så har jeg været i Studenterradioen, og da vi skulle derned, der fulgtes jeg med Julie Skovsby fra Socialdemokraterne, og vi valgte så at parkere i Magasins parkeringshus, og så lukkede porten, så da vi skulle ud igen, så var vi håbløst låst inde, og så måtte vi få en til at komme og åbne porten. Så jeg er lidt uheldig med biler, der var først med møtrikkerne. Men det er sådan lidt, hvad vi har lavet. Heroppe er der også sket en masse. Vi har her et kort bagved med, hvor vi har indtegnet, hvorhen vi har husstandsomdelt. Jeg har en forfærdelig masse pjæser, vi skal ud, så vi venter på at se, hvorhen vi får delt ud, så vi ikke kommer til at dele ud det samme sted. Og så lukker vi herfra. Godnat.